Han siger garanteret noget dumt, men vi kan ikke høre, hvad han siger. Det vil undre mig, hvis han ikke sagde noget dumt. Det er simpelthen for sejt det her. For et år siden lå Henrik i sengen og kunne ikke en skid. Oven på en jernledning. Og nu står han her. Hold nu kæft, mand. Han er sejt. Ja, det var ikke nogen, der havde regnet med. Det er lidt vanskeligt, men modet er der, og det går godt. Det er simpelthen for sejt. Han har trænet som en sindssyg, men det ved I jo, jer der skal se den her video. Det er lige over at tage ham på den anden side. Jamen, jeg sad ikke for solen i kameraet. Prøv lige at se det en gang. Ja. Det går skide godt. Altid nogle fjol, så du skal køre ind foran. Så med det. Pause, Paul.